Velkommen til en Tænkehatten video. I dag tager vi kig på top 7 onde ting lærere gør for at straffe børn. Psst. 81% af jer, der ser med lige nu, har ikke klikket på abonner eller subscribe-knappen endnu. Så, hvad venter du på? Husk, at du kan blive en del af Hattebanden ved at klikke på sub-knappen. Men lad mig ikke spille med din tid, så lad os komme i gang med videoen og starte listen over. Top 7 onde ting lærer gør for at straffe børn. Vi starter listen ud med en lærer, der begyndte at klippe håret af en af sine elever midt i timen som en straf. En 7-årig pige havde fået lavet nogle flætninger og sad og legede med dem midt i timen. Og det brød læreren sig ikke op. Derfor lukkede læreren pigen op til skrivebordet med slik. Og da hun kom derop, tog læreren fat i en saks og klippede en flætning af. Pigens mor var selvfølgelig ikke begejstret for det, og derfor konfronterede hun læreren, hvorefter læreren sagde undskyld og forklarede, at flætningerne var træls. Skolen var heller ikke særlig begejstret for lærerens yderst onde og mærkelige reaktion til pigens flætninger. På 6. pladsen tager vi et kig på en lærer, man roligt kan sige ikke har noget imod mobning, og endda får eleverne til at mobbe. En lærer tvang nemlig en lille dreng til at sidde midt i klasseværelset og bad de andre børn fortælle ham de ting, de ikke kunne lide ved ham. Læreren skulle endda have sagt flere gange, at hun havde ham, og at hun virkelig ikke brød sig om den lille dreng. Bagefter at alle var færdige med at fortælle alle de onde ting til drengen, lavede læreren en afstemning omkring, om drengen skulle blive smidt ud af klassen. Afstemningen endte 14-2. Og det betød, at læreren bagefter smed drengen ud af klasseværelset. Nu tænker du måske, at drengen virkelig må have gjort noget slemt for at fortjene det. Og ikke rigtigt. Det drengen havde gjort var at glemme sin skoletaske. Det næste vi tager et kig på er de mange lærere, der tvinger deres elever til ikke at gå på toilettet, når de skal. Det her er faktisk en ret almen straf. Og den straf, der på ingen måde er okay, da ingen burde bestemme, om man må gå på toilettet eller ej. Det bliver blandt andet brugt af lærere til at straffe de elever, de ikke kan lide, og lærerne tvinger eleverne til at holde sig. Men det er på ingen måde sundt for blæreren, og det kan faktisk give alvorlige problemer senere i livet. Så ja, alle burde have lov til at gå på toilettet, når de skal på toilettet. Det er ret simpelt. På 4. pladsen tager vi et kig på en straf, lærer gennem tiden har brugt til at skræmme børn til at opføre sig pænt, nemlig skabet. Lærere har, og nogen gør stadig, låst deres elever inde i mørke skabe for at straffe dem. Fordi alle ved, at det ikke er særlig fedt at være låst inde i et skab. For et par år siden kom det frem, at en lærer havde læst en historie op om et monster, der levede i skabe, og bagefter brugte det som straf til elever på 4-6 år. Den ene gang havde læreren låst en 4-årig dreng og 3 andre elever inde i skabet. Og det endte simpelthen med, at drengen af ren frygt brækkede sig ud over det hele derinde. En anden lærer fra en anden skole havde taget en 5-årig dreng og låst inde i et lille skab i over en time. Det værste var, at læreren endda havde glemt alt om drengen, og bare var taget hjem efter, at han var færdig med at undervise. Heldigvis fik drengens forældre kontaktet skolen, og sammen med skoleledelsen fandt de drengen i skabet, hvor de kunne se, at han havde tisset i bukserne af ren frygt. Den næste straf vi tager et kig på er, at lærere tvang deres elever til at spise deres mad fra gulvet. Ikke ligefrem det mest hygiejniske, men det er det en masse lærere fra USA tilbage i 2009 tvang nogle af eleverne til. Eleverne blev truet med, at hvis de fortalte deres forældre eller andre myndigheder om straffen, ville deres straf blive forlænget. De stakkels elever spiste fra gulvet i omkring 10 dage, hvorefter en af dem endelig fortalte det videre til nogen, der fik det stoppet. Eleverne sagsøgte senere skolen og fik omkring 3,5 millioner danske kroner til deling mellem eleverne, der var blevet udsat for den besynderlige straf. Den her lærer valgte at ringe efter politiet for at straffe en af sine elever, fordi eleven bøvsede meget i klassen. Tilbage i 2011 bøvsede en elev i klassen, og derfor tænkte læreren, at det mest logiske valg ville være at ringe efter politiet.
eleven blev der også arresteret og taget ned på politistationen. Men politiet fandt hurtigt ud af, at eleven ikke rigtig havde gjort noget ulovligt. Måske ikke det mest charmerende at sidde og bøvse med i undervisningen, men jeg tror vi alle kan blive enige om, at det ikke er en opgave for politiet. På førstepladsen har vi en straf, der især bliver brugt i Asien mod problematiske elever. Og det er at ligge på knæ på frosne ærter eller andre mindre ting. Der er en stor chance for, at du har set det her billede et eller andet sted på internettet. Men selvom du måske har set det, ved du højst sandsynligt ikke, hvad det er. Så lad mig fortælle dig det. Det er nemlig knæene fra en asiatisk skolepige, som har ligget på frosne ærter. Og det er på ingen måde behageligt. Bare au. Hvis du så videoen hele vejen hertil, så skriv en kommentar, hvor du skriver onde ting, så er du en af dagens hatte. Så kom vi igennem hele listen af 7 onde ting, lærer gør for at straffe børn. Hvilken en af de her ting synes du var mest ond, og har din lærer nogensinde været ond ved dig? Smid gerne en kommentar med det nede i kommentarfeltet. Ellers var det alt jeg havde for denne gang. Smid rigtig gerne et like og klik også rigtig gerne på sub-knappen. Tak for at du så med, og pas godt på dig selv. I drove a million miles to make it all worthwhile. Where can you take me? Where do you want me to be? Inside this carousel, it's either hell or hell, and there's no going.